I dag er det 4. december, og i dag skal vi snakke om, hvordan din leverandør skal måle dit elforbrug. Der er nemlig bekendtgørelse om fjernaflæste elmålere og måling af elektricitet i slutforbruget, som siger, at netvirksomhederne skal installere fjernaflæste målere i alle hjem inden den 31. december 2020. Og hvad betyder det? Ja, det betyder i hvert fald, at der er nogen, der skal betale for de her fjernaflæste målere, og i sidste ende vil det kun være forbrugeren, der kan betale for det. Så staten påfører altså forbrugerne nogle omkostninger, uanset om forbrugerne har efterspurgt den her fjernaflæste målere. Det er sådan et frit samfund og frit marked, der kan virksomhederne levere de ting, som forbrugerne de efterspørger. Hvis det her det er en god idé, så skal virksomhederne og forbrugerne nok finde ud af at så få installeret de her fjernaflæste målere uden politikernes hjælp. Politikerne behøver ikke at skubbe på for den her udvikling, hvis bare incitamenterne de er rigtige. Så den her regel, den kan man afskaffe, den bør man afskaffe. Og også lad være med at indføre lignende regler fremover. Så ha' en god dag.